Her får I en lille kort forklaring omkring radionetskitsen, som indikerer de kanaler og radiofarver, som I kommer til at se i KST, når I sidder foran dem. Alle de her farver kommer I til at se. Den øvrige er ikke hvid. Det er dem her, der indikerer, hvad det er for noget, og hvad for nogle radioer, der står foran jer, som det er. Det her, det er den her kommunikation, som ikke har noget at gøre med security. Og som I kan huske i forhold til, at vi går i beredskab, så er den isoleret kommunikation 1, 2, 3 og 4. Det er det, som der kan isolere sig i forhold til, at vi skal kunne isolere de her kanaler og kunne lytte til dem internt til at reagere på, hvad der end foregår, hvis vi går op i beredskab. Den daglige kommunikation foregår imellem logistik og teknik og el, kunstnere, bar og merch. Kunstnerne har en række radioer med sig ude i bæltet, og det har teknik og el også, og logistik har vist også et par stykker med ude også. Bar og merch, de har stationære radioer stående ved deres boder, og det er dem, som der skal kontaktes i tilfælde af, at vi går op i beredskab. Der skal tænde deres radio og have den i bæltet og have den sat til headset, så de kan høre med. Men ellers så er det her alle de kanaler, som der bliver brugt på festivalen i år. Læg mærke til, at Nordsjællands politi stiller med nogle betjente, og de får altså en radio, som vil blive sat til kanal 13. Den her radionetskitse vil blive printet ud og være tilgængelig både i A3 størrelse og i A4 størrelse, så man kan følge med. Læg mærke til, at kanal 6 er vores krisekanal i tilfælde af det røde beredskab, altså det højeste beredskab, og den vil kun kunne aktiveres via en holdleder, eller at vi automatisk går i højeste beredskab. Hvis I har spørgsmål til radionetskitsen, så spørg I bare løs. Ellers så er den ellers til at kigge på, når vi går i gang i festivalens regi.